og velkommen til den her video. I dag så skal vi smage på Thailands slik, og vi har Lasse med, som der er tilbage. Og man nok set på vores første video. Og Christian har saksen, som vi skal bruge til at, hvis der er noget vi skal skære op eller sådan noget. Eksempel vingummion. Ja. Skal vi ikke bare komme i gang? Og vi, vurderer med stjerner 1-5. Ja. Okay. Fingre. Ja. Det ser egentlig ret lækkert. I dag skal vi spise den her. Vi skal have noget grønt te. Det er KitKat med grøn te. Det ser lækkert ud. Jeg tror, det smager helvede til. Sådan her. Okay. Hvad er der overhovedet nok til 4? Ja, der er 4 i. Var det chokolade? Må jeg tage den? Den tager jeg. Det ser ulækkert ud. Det tager jeg. Må jeg godt? Ej, ikke nu. Vi kan gøre det på samme tid, du. Ja. Jeg har aldrig set et prof. Jeg elsker chokolade. Ej, jeg tror bare ikke. Det lugter ulækkert. Okay, og de ser sådan her ud. Det lugter vommelt. Okay, er I klar? 3, 2, 1. Vi skåler. 3, 2, 1. Skål. Det smager faktisk godt. Det smager faktisk overraskende godt. Det smager af et eller andet, jeg har smagt før. Ja, kom her. Det smager Det smager drømmekage. Det smager drømmekage faktisk. Ja. Lige præcis. Okay. Hvad skal den bedømmes med? Den giver jeg kraftigt med en 3'er. Den giver en 3. Jeg er 3. 5. 3. Og 5. Ja, jeg kan også 3. Christian han giver den 3. Jeg giver den 3. 3. Han giver den 3. Okay. Videre. Så tager vi de der. Nu skal vi bruge de der nogle vingummier. Eller de hedder i hvert fald Jolly Bears. Men vi kan alligevel ikke se, hvad der står. Nej, for det står på Thailand. Nå. Øj, de er ulækre. Lækkert. Ej, det smager. Ej, der er forskellige farver. Prøv lige at være stille. Rolig nu. Det er sådan nogle her små vingummier. Sådan elsker jeg. Sådan ret. Okay, hæld ud på Bare bordet. en af hver. Nej, vi skal kun have en af hver. Skal vi? Jamen, vi hælder dem ud på bordet, så kan vi jo vælge, hvad for en farve vi vil have. Grøn. Så tager jeg gul. Kan du ikke tage, Lasse, kan du ikke godt tage? Ej, det ligner danske vingummi. Tag en hvad? Okay. Jeg tager en rød. Der er alle mulige mærkelige farver. Jeg tager den. Så nogle små vingummier. Skål, drenge. Skål. Min Det smager godt. Hvad for en tog du nu? Det er cool. Må jeg smage dem? Shit, det er godt. Må jeg smage den grønne? Vi skal gøre noget til Magnus. Ja, jeg er også nødt til Magnus. Jeg tager en orange. Jeg tager lige en orange. Jeg tager en rød. Og så tager vi ikke flere. Jeg skal lige... Nej, fordi jeg kun får 2. Ja, det er jeg også. Okay, stop. Okay. De smager rigtig godt, synes jeg. Jeg giver dem en 5'er. Jeg giver Det gør jeg også. 5'er. 5'er. 5, 3, 5. Okay. Så Så går kan vi jeg videre. give 3. Så går vi videre. Så skal vi smage sådan nogle pandaer her. Som der Gulas. Jeg tror, det er en koala-bjørn. Koala-match. Ja, må jeg lige få Strawberry. Ja, det er en koalabjørn. Det er sådan noget med, hvor kiksene ligner en koala-bjørn, hvor der så er strawberry, eller selveste jordbær, flydende jordbær ind i den. Det er blevet en lang dag. Ej, det ligner hundemad. Ej, hvad sker der? Ej, prøv lige se dem. Hvad sker der? Nej, det er sådan. Ej, hvor den sej. Han har risengrød. Han har Skål. Det lugter vitaminpiller. Er I klar? Skål! Dreng. Skål. Ej, så jordbær nyt bunden. Den er faktisk god. Ej, de er dårlige. Må jeg godt tage en til? Nej. Jeg har forventet mere. De er lækre. Jeg forventede noget mere, ja. Det er ligesom... Det smager ligner en hundekiks, bare med en koalabjørn på. Og så står der på pakken, at det er fint flydende. Der står, at der er flydende jordbær inde i Hvad den. Det er det godt nok. Det er sådan helt tør. Ligesom en kiks, som der er helt hul inde i. Og egentlig er det bare sådan noget fedt. Den giver jeg... Jeg giver 2. Jeg giver en 1'er. Jeg giver den 3'er. Jeg giver den 5'er. Jeg har kun sat 3 indtil videre. Var det ikke dig, der sagde 2, 1, 3, 5. Okay. Nej, nu kommer vi til det, der er læst, hvis godt til ja. Så skal vi spise sådan nogle orme her. Men lov. Vi skal også huske at gemme noget til vores lille kinoven. Du kan bare komme med. Kom, jeg kan lige tage handen på. Vi skal lige se til vores lille. Kom med en billede. Kom Magnus. Det er en lille. Vil du have et stykke Ud med dig igen, Magnus. Du kan lige få en kiks. Så ud med dig igen. Okay. Nu skal vi spise sådan nogle orme her, som sagt. Jeg har nok vist dem en gang.
Jeg tror ikke, jeg vil lide det. Der er en af dem her. De ser så gode ud. Nej. Jeg skal en pink. Nej, det er ulækkert. Hvad sker der? Jeg ligner jo slitter. Prøv lige at overveje til dem. Lige Hvis så der, er slitter. nogen, hvis der er nogen, der kender spillet Slitter.io. Ja. Det er sådan nogle her. Sådan nogle Prøv lige duft til dem. Ja. Du må ikke begynde at spise Åh, dem. de lugter Er I klar? sæt. Skål! Skål. Skål. 3, 2, 1 nu. Det er godt. Øj, de er meget bedre end almindelige vingummier. Ad. Her er Dino. Dino. Jeg synes ikke, det var særlig lækkert. Den sidste smag, jeg fik. Prøv at tænke grøn. Ikke flere, vi tager ikke nogen. Er den ikke bedre? Eller er den heller ikke så god? Smager sæbe, som lugt. Okay. Smager lugt. Den giver jeg i hvert fald 5. Den giver jeg 5. Den er en god jo, hvis man altså kan lide vingummier. Den er god. Hvad er med dig? Rigtig vingummi. Det er To. da 2. 2. 3 Fem. igen. 3. 4. Ja, 4. Jeg venter bare på det helt gode kommer. Okay. Nu glæder jeg mig, for jeg elsker virkelig chokolade. Jeg elsker også chokolade. Det er bare det bedste. Og det er sådan noget mørkt Fedt, lys fedt. chokolade. Men det kan Det er ikke sådan, slå noget, det er sådan en plade her. Er det lys chokolade? Det Ja, kan ikke tror slå chips noget. Okay, Mine fætter kan lad os ikke komme i lide gang. Lad os komme i gang. Oh shit. Ej, hvor respektløst. Så klipper jeg en chokolade. Øj, man. Ikke engang Nutella. Det er mørkt. Må jeg få Her, tag nu et stykke her. jeg Ikke spise nu, ikke spise nu, dreng. Prøv at se Har I længere. ikke med det? Skål! Skål! Der er lige vand. Eller, nå. Det er sådan en lille, ja. Der er nødder i. Tre. Hvad er det for? Nej, vi skal lige vente. Dino skal også have en. Dino, ja. Du skal gøre det på samme tid som os. Er I klar? 3, 2, 1, nu. Hvor er vi gode. Det er lækkert. Men med kiks ind i jagten. Det er lidt, faktisk som KitKat. Jeg spiste den før, ja. Ja, ja. Det smager mega godt. Hvad giver I den? Christian, hvad giver du den? Jeg giver en 3. Så 4 stykker. Har den fået en dårlig smag til sidst? Ja, det synes jeg også. Ja, det Hvad giver du den? 3. 4. 3 igen. 3. 3. Okay. Uh. Nu er vi nået til sådan noget. Mig. Jeg ved ikke Ej, helt. det ligner Jeg tyggegummi. ved ikke helt, om det er, hvad hedder det nu, om det er thailandsk, men det står i hvert fald på engelsk, men så står der også på thailandsk om på den anden side. Der står mint flowery candy. Dino, du kan få lidt KitKat. Det kan godt være det. Jeg tror godt, det kan være Okay. tyggegummi måske. Kom her. Så gør vi sådan her. Og som sagt, så ser den Jeg tror faktisk, sådan her ud. Jeg tror, det er Hvis det er tyggegummi. tyggegummi, skal vi så ikke tage det til sidst. Jo, men vi kan lige tjekke det. Det er tyggegummi. Det er så meget tyggegummi. Eller så er det karamel. Det ved jeg heller ikke. Det er tyggegummi. Nej, det er karamel. Hey! Hvad er det for mig? Ej, for helvede. Jeg tror, det er Er det tyggegummi. tyggegummi eller karamel? Jeg er ikke helt sikker. Hvorfor tager du lige en hånd om på skulderen? Må vi også prøve? Hvis det er, nej, prøv at vi venter lige lidt. Hvis det er tyggegummi, så venter vi Ja, så venter jeg. tror, det er tyggegummi. Ja. Hvad, vil du ikke spille det ud? Hvorfor prøver Dino det ikke i stedet for? Okay, prøv at vente. Det, Så går vi det er et videre. godt spørgsmål. Okay, nu er vi nået Det- til det bedste. Mentos. Det er Mentos med frugtsmag. Må jeg få kiwi? Men alligevel også frugtsmag herhjemme. Ja. Men stadigvæk det her, det smager virkelig af, for jeg smagte det i Thailand, og det smager virkelig Må jeg godt få kiwi? Ja, det kan vi begge to få. Okay, må jeg også trykke, der er 3 Der er måske? to af hver. Så vil jeg bare have noget andet. Du kan få den der gule. Jeg vil gerne have Jeg en er gul ikke en. så Jeg vil gerne have en gul en. Ej, det er banan. De er lækre. Hvad er det, banan? Nej, jeg tror det er lemon. Ja, det er den nok. Ikke nu, Lasse. De er så dårlige. Gør I? Prøv lige. Ja, men de smager mega godt. Jeg vil gerne have den røde, der kommer her. Den røde. Det er pink. Den smager af... Pink! Hey, Demi. Må de nu også få? Der er masser af minimum. Dino. Hvad skal den ikke? To. Lol. Og Dino smager det godt. Men der er altså Ja, masser jeg af tror, drenge, vitaminer. Kom nu. Jeg giver dem 10. Jeg vil helst ikke røre nu. De er gode. Jeg sagde, vi var gode. Det smager ligesom normal kiwi, det her. God. Mor, det smager bare ligesom normal kiwi. Nemlig. Den pink er god. Det er også helt. Eller, Det er god. Har lidt mærkelig smag. Okay, hvad er din? Hvad giver du den? Ej, jeg kan godt lide, at vi smasker alle sammen. Ja, okay, hvad giver du den, Grøn? 2. Jeg giver den 5. 4 her. 4,5. Okay, så 2,
Ej, det ser lækkert ud. Det er sådan en Vores her. film ser helt underlig ud i baggrunden. Okay. Så Han laver på vores sådan til her. Ja. Okay, hvordan? Jeg er rigtig god til sådan noget Det er i åbning. hvert fald ikke. det er derfor, vi har en saksen klipper. Ja, jeg har sagt Det er en virkelig Ligesom sød Max. onsdag, det her. Det er så meget. Oh, shit! Lad os dele den lige lidt op. Prøv lige at Det er kigge. et stort stykke til mig. Prøv lige et at lille kigge. stykke til dig. Kig, det er en virkelig stor chokoladebold. Jeg skal have en snus for den. Nej, vi Nej, klipper. vi tager lige lidt. Vi klipper det. Vi knækker. Ja, vi klipper det. Det bliver faktisk ret ulækkert. Det er for Dino. Okay. Okay, der er en til Lasse. Ja. Nu er det mig. Nej, det er Christian. Hold nu kæft. Tag nu watch. Så er der lige. Ja. Ej, det er sygt. Meget lige. Er I klar? Okay, den ser sagt sådan her ud. Ja, det lugter mærkeligt. Okay, er I klar? 3, 2, Skål. 1. Skål. Hun er på. Nej, stop. Hey, drenge. Må jeg smage? Go. Pauser. Kaster jeg op i den? Ja. Det smager en smule med på dårs. Ja. Det giver mig dårlige minder frem. Okay, hvad giver I den? Jeg giver den 0, hvis man kan det. Ellers så giver jeg i hvert fald den en så. En her. Hvad giver du den? En her. Nu kommer de her kæder. Okay, prøv at vent. En en halv giver han, men jeg giver en. Og hvad giver du den? Nej, jeg har en. Axel, Jeg han har giver en. en. Og hvad giver du den, Lasse? 3. Og jeg har en. Jeg er lige lidt op. Vi må altså skynde os lige lidt. Vi har brugt ret meget tid. Ja. Skynd jer. Nej, dem har jeg glædet mig til. Det ligner sådan noget chokolade. Det er chokolade. Prøv Det ligner vildt med chokoladeovertræk. Det er chokoladeovertræk, og så er der en vindrue inde i midten. Sådan ser den i hvert fald ud på pakken. Der er i hvert fald også lidt hvid chokolade i. Nej, jeg havde forestillet mig, at den smagte mega godt. tror jeg den helt her nok. chokoladebar. Jeg har fået sådan noget lækkert. Øj, de ser ulækkert ud. Jeg vil have det. Okay, det lugter mærkeligt. Det lugter. Det lugter ligesom den der bussemand der. Okay, er I klar? Ja, det gør det. Se, de ser som sagt sådan her ud. Det ligner sådan en bitte lort. Nå, skål. Magnus får ikke. Skål. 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 Skål nu for den. Skål. Ej. Hvad sker der? Det hvad? Nu er de dårlige. Gummi choko. Hvad sker der? Ej, smag Det lidt er græs. kunstige vindruer. Det er dårligt. vingummi vindruer. Hvor er det Må ulækkert. jeg få en til? Nej. Det du skal have en. Okay. Ej, hvor er du ulækkert. Christian kunne lige ud og spytte lidt. Nej, kom, vi skulle tage en spand med. Kom nu på det. Ej, det var gammelt. Den Hvad giver giver jeg, du den, Christian? den giver jeg en. En. Lad os give den sikkert 4. 5. Nej, hvad sker der? Du er så Okay, ulækker. okay, er I klar? 1, Lasse er også mega 1, 1. usund. 5. Lasse er mega usund. Nej. Jo, du er. Jo, du får Jeg brugt fik billeder hver uge. hold nu mund. Hallo, jeg fik hold nu mund. Hold nu mund. Ej, jeg har stadig smag i munden. Ej, jeg kan Bare jo skynd dig, Christen. det her har jeg kraftigt måske godt. Ja. Hvad med det her? Det er Oreos. Hvad er det? Lækkert. Okay. Hvad er det? Grib det der slik. Nå, der var en. Nå, der var en. Vi skal også lige huske det der tyggegummi. Det lugter ligesom det der bobbeltyggummi. Ui, det ser godt ud. Ej, det er tyggummi, tror jeg. Nej, jeg tror ikke. Jeg tror ikke, karamel. Det er sikkert. Okay. Jeg så Prøv lige vent. Vi skal lige se pakken. Det ser sådan her ud. Du Det skal ser lade sådan os her. ikke tage det Det endnu. ser sådan her ud, og så, Hvis så det- dem der, det er sådan nogle små nogen. Sådan nogle her. Og så ser de sådan her ud. Og de ser sådan der ud indeni. Og der er masser af vitaminer i. Det siger du til alting. Altså, det er ikke sjovt mere. Han har sagt, at det er 2 ting. Okay. Må vi godt spise nu? Nej. 3, 2. Jeg er klar. Skål! Skål. Skål! Skål. Åh, det smager godt. Ej, det smager bare lige sådan noget fra Danmark. Nej, godt. Jo, det gør. Det smager... Det her, det er altså sukkerfri. Jeg synes, det er Det kedeligt. er karamel. Nej, det smager godt. Tyggegummi, hold kæft, det kunne være lækkert. Det er lækkert. Lasse er bare smisk. Hvad skal vi give til den? Jeg giver den 5. Ja, jeg giver 4,5. Hvad giver du? Ej, 5. Jeg giver 5. 5.
Hvis I nogensinde har smagt bilbuse, så smager ligesom det der græs eller bussemand. Jeg kan ikke huske Det gør den her. Den her, vi lige har spist. Okay, nu skal vi smage sådan nogle her. Dem har jeg glædet mig til. Helt vildt, fordi at jeg kan godt lide Oreos. Ja. Og det er sådan nogle, Oreos, det er ligesom sådan nogle stænger, som der så er ligesom dyppet i Oreos. Ja. Men det er faktisk meningen, at man skal have dem i en drink. Ja. Men vi spiser dem bare ren. Ja, fordi at... Tror jeg overhovedet, det kan spises. Det kan det godt, det kan det godt. Okay. Ellers vil det ikke være Oreo-overtræk. Nej, det tænker jeg også. Ja. Måske kan vi Slik slikket! Grib den der pakke. Holy shit, det er pakket. Må jeg prøve? Okay, det er pakket helt ind i sådan her også. Det er lige med sådan noget, hvis der er nogen, der har set Charlie og Chokoladefabrikken. Ja, Det er lige med sådan noget der. Det er rigtigt. Altså, jeg synes bare lige sådan en billet. Ja. Vi kan komme ind på en stor chokoladefabrik. Right. Altså, et blodene, de var fyldt af chokolade. Yeah. Ej, det ser lækkert ud. Nej, hvad sker der? Ej, Det ser prøv godt nu ud. op, dreng. Det ligner lidt snobrød. Der var lige en, der var Ja. på stykker. Det ligner også lidt snobrød. Det der, det ligner faktisk. Ja, du kan lige få Se, den her. det er pind, og så det her snobrød. Se, det er et lysvær. Okay, og så er der, de ser sådan her ud, som Lasse han viser. Sådan en stang, og så... Det ligner faktisk lidt et snobrød på sådan en pind. Ja, og det ligner For at også... være helt ærlig, så det ligner ligner det glødepinde. faktisk, det ligner faktisk en salgstang, som der har Oreo Hey over. Lasse, kan du huske de der glødepinde? Okay, er I klar? 3, 2, Det kan du ikke for, En. det der er faffel. okay, 3, 2, 1, skål, kom nu. Skål. Skål. Det er godt. Det er bare Rulle, du får. Det er lige dine. jeg spiste den færdig. Shit, det er lækkert. Ikke flere. Du skal have en. Nå. Ej, hvor er det godt. Hvorfor er det dig, der har slikket? Jeg vil have det. Okay, den giver jeg 4. 5 her. 5. 5, 4, Første gang jeg siger 5. 2. Hvad? Du kan lide det dårligt. Nu Du kan ikke lide er det sådan en her. Sådan en... Det ligner yoghurt. Det ligner yoghurt. Ej, det er Nej, yoghurt. det er sådan noget, man skal døbe. Nej, det er sådan noget, man skal døbe. Yes! Nej, det er lækkert. Lad nu være, Lasse. Ej, okay, det er lige for... fucking... Ej, hvad sker der? Det ser mærkeligt ud. Det ligner virkelig yoghurt, synes jeg. Det ligner det der ost noget. Men, Ja, og så døber man det er det. vigtigt. Ej, det håber jeg virkelig heller ikke. Så 2 hver, vi skal ind til chokolade. Nej, vi venter. Nå, det kan du ikke læse, Krølle. Nej, det kan jeg ikke. Hallo, Axel. Vi starter lige over, kom. Nej, jeg har ikke nogen vælge. Vi skal ikke spise det hele af den, okay? Nej, det er bare... Æs ikke så meget. Der skal også være til os andre. Og Axel. Ja, du skal ikke spise det nu. Hvad er du ikke fatter? 3, 2, 1, kom så, skål. Skål. Jeg læser med ingenting. Ej, det er godt. Jeg prøver lige chokolade her. Lasse, hvad du ikke fatter? Ikke med den, du lige har siddet og slikket på. Jo, man kan bare godt på den der ende. Okay, det gør I alle sammen. Fuck den der chokolade, den er Hård. hård. Ja. Ej, det smager virkelig dårligt. Jeg kan ikke lide. Ad. Den der chokolade er dårlig. Men pinden er god. Den var ikke så god. Hey, vi mangler at smage dem her. Nå, det er rigtigt. Vi skal lige hurtigt smage dem her. Og Ja, den der, hvad giver vi den der? Jeg giver den. Den der. Jeg giver den et. Jeg giver den. Jeg giver en 3. Jeg giver jordbæren 4, og jeg giver chokolade. Prøv at 3. 3. Ikke også? Og Ja. jeg giver den 1. Jeg giver 3. Og hvad giver du? 2. Okay, Okay. nu skal vi lige smage dem her igen. Ja. Fordi at, Nu er jeg har smagt den lige, fordi at vi skulle lige være sikre på, at det ikke var Hvorfor tykt smagte deri. Dino det ikke? Det har han gjort, det har han gjort. Nej, Nej, nej. det kan han få bagefter, når videoen er færdig. Juhu. Vi har alligevel masser af slik. Ja, slik. Men, Okay, er I klar? nej, det er noget shit. 3, 2, 1, skål. Skål. Ej, det er Sådan der med. Åh, det er godt. Det er godt med en tyk gummi. Christian, det er nok derfor, der står mint på. Det må jeg tænke over. Nej, det smager godt. Var det ikke det? Den her? Nu skal vi lige vurdere det. Ja. Jeg giver den 5. Det er sådan her. Jeg er ikke så glad for sådan noget midt, men jeg synes faktisk, det smager fint. Jeg giver den 4. Jeg giver 5. Og den bedste, det jeg synes, 3,5. ja, det bedste, det jeg synes, der var det bedste dag, det var dem her. Okay, 3,5. 5. 4. 5. Nå, det var det, for vi havde for den her video. Og Husk at like og subscribe. ja, Og hvis I, det vil vi rigtig og godt hvis I kunne lide. dislike, vil vi blive meget ked af det. Ja. Og vent lidt. Vi skal lige huske noget meget specielt.